5 millioner Martin Schulz og jeg er computermand i games. Og som I jo nok ved, så har vi vores YouTube-bror. Og ja, det er nok faktisk nok det eneste I ved om os. Er det bare en YouTube-bror og en masse eller 6 uploads indtil videre. Men faktisk så har vi 2 ting mere. Vi har en Facebook gruppe og en side. Og ja, siden kom godt nok for noget tid siden, og siden ser ikke ud som vi havde håbet. Men det er så også fordi, at hvis den skulle det, så skulle vi have betalt over 200.000 kroner for at få den op, og så om 3 år skulle vi betale over 1.000 kroner. 2.000 hedder det, ja. 2.000 kroner for at få den op, og 1.000 kroner om 3 år. Og det var lidt for dyrt, jo. Så fandt vi en anden måde at gøre det på. Vi brugte et andet program og sådan noget. Og så sparede vi simpelthen 500. Cirka 500 sparer vi. Men altså siden hjemmesiden der. Den hedder, nu kan I lige kigge her. games-dk.dk. Jeg kan så se her siden her. Der er lige lidt problemer, du kan se. Det ser lidt underligt og sådan noget. Og det ser ikke så smukt ud, som det kunne have gjort. Vi har heller ikke nogen anmeldelser eller noget. Du kan bare downloade og lade det. Men der står en masse om os, hvordan vi kom til og sådan noget. Du kan ikke kontakte os endnu, og der er heller ikke andet. Det er en hjerne. Men der er nyheder. Der er ikke nogen velkomstvideo, som der står der er. Altså det er så siden indtil videre. Vi er ikke færdige med den endnu, men du kan gå ind på den og så kigge, hvor langt vi er nået, når du vil. Så Facebook-gruppen, der går vi først ind på Facebook. Så går vi ind. Der er lige, jeg vil lige vente. Det er faktisk ikke så godt. Fordi der er alt muligt, du ved, personlige og sådan noget ting. Men Facebook-gruppen hedder bare Facebook-gruppen hedder bare games.dk. Det er bare det. Den hedder games-mellemrum.dk. Hvis du søger på det inde på Facebook og grupper, så skal du nok finde den. Og så kan du jo så holde kontakten med os, du ved, sådan, du ved hvad der sker, sådan vi sender nogle nyhedsbrev og sådan noget via Facebook. Men det er så en måde, du kan finde ud af, hvordan det kører for os og sådan noget. Og vent lidt, der er noget, jeg har glemt. Ja. Men jo. Nej, det er noget, jeg har droppet faktisk. Jeg lavede en side via webs.com, og det blev noget, der er noget. Så den har jeg faktisk lige droppet. Den vil jeg ikke fortælle om. Men altså, jeg håber, at I tager et kig på siden og bliver medlem af Facebook-gruppen. Det var i hvert fald. Farvel.